Velkommen til Pingpongs Corner. I dag har vi Magnus med, en af dine største talent her i efterskolen. Hvordan har du det, Magnus? Har det skide godt. Hvordan er det at komme ind i efterskole her? Nyt. Det er noget andet end derhjemme i hvert fald. Meget mere sport, og der sker også noget hele tiden. Og det er bare fedt. Du får nogle kammerater her? Ja, mange. Du nævner nogle af deres navn? Ja, det kan jeg godt. Der er nogle Magnus, og så Thijs, og Mikkel, og Mads, og Sofus, og sådan noget. Har du spillet nogle kamp her? Ja, jeg har spillet 2. Hvor mange mål har du lavet? 3. 3 mål? Hvem har du som idol i fodboldverdenen? Åh, ja. For 5 år siden, det var nok Rasek Pingpong i hvert fald. Eller så har jeg nok de der Drogba. Men jeg kan sige selv, at du har lang hår. Ja. Er det nogen, som er pjerne vild med det, eller hvad? Jeg ved jeg fandme ikke. Det. Jeg tror jeg ikke. Men er det også nogen, som det giver dig lidt opmærksomhed, når du spiller fodbold, når du har lang hår, så det er godt at få øje på dig, når du laver god ting? Når man laver sådan en knold, ja. Så bliver jeg også kaldt for Slatern og Carol. Det er fint nok. Du har det fint med det? Ja, det er okay. Så hvad er din drøm? Hvad er drømmen for dig at komme i efterskole og efterskole via? Hvad er din drøm? Det er nok også at udvikle mig. Fodboldspiller og personligt. Og bare lære nye mennesker at kende. Hvad drømmer du? Hvor begynder du at spille hen i dag? Chelsea. Hvem er spillet i Chelsea i dag? Hvem er i Danmark? OB. Hvor kommer du fra? Jeg er Holger Støre. Vil du slå? Ja. Og du begynder bare at spille OB i dag? Nej, det tror jeg ikke. Det går fedt nok. Altså en ting, jeg begynder bare at sige til dig, du skal bare blive ved. Hvordan du træner og hvordan du spiller kampen. Hvis vi fortsætter med det, så kan du i hvert fald ende op i nogle af de store klubber i dag. Tak for det, du vil være med i dag. Det var så lidt. Velkommen til Pingpongs Corner. Tak for det. Tak. Hvad hedder du? Jeg hedder Frederik Mortensen. Hvad hedder du? Rasmus Øved Jensen. Yes. Hvordan er det at komme til efterskole her i Herlev? Jamen, jeg synes, det er fedt at prøve noget nyt og spille fodbold hele tiden. Så det er lidt noget lort, mine værelseskammerater lige råder af helvedes til. Hvad er det? Jamen, jeg synes også, det er fedt at få en masse fodbold, og det er meget lærerigt at være, så ja. Har I fået nogle nye kammerater? Ja, jeg har lært Rasmus at kende. Hvordan synes du, Rasmus er henne? Han er lidt fisen en gang imellem. Og så laver han ikke så meget. Han laver ikke så meget i værelsen? Nej, ikke rigtigt. Hvem er det, Rasmus? Jamen, det er jo sådan set det samme med Frederik. Han laver ikke skid. Hvordan kan I lide i værelsen, når I laver ingenting? Det ved jeg ikke helt. Vi lever i vores eget møg. Hvor linjerne er I efterskolen? Jeg er på fodboldlinjen. Hvad med dig? Fodbold. Hvordan synes I er, og vi er i fodboldskolelinjen her? Det er fedt at have 3 træningspladser om ugen. Plus om eftermiddagen. Ja. Hvad med dig? Jamen, det er sådan set det samme. Det er fedt at få en masse fodbold og udvikle sig fodboldmæssigt. Så, ja. Har I spillet nogle kampe? Ja, hvor mange har vi spillet? 4 nok. Ja. 4, tror jeg. Hvordan gik det? Vi startede lidt skidt ud, men så her i weekenden, der vandt vi. Og så mod Svendborg 4-1, og så i dag, der vandt vi så også lige mod landsholdet. U16 landsholdet, Future. Så. Det har været lidt blandet. Ja, det har været sådan lidt op og ned. Men hvad er din drøm? Det er at spille på så højt niveau, som jeg kan nå. Hvem er din idol? Jeg ved ikke, om jeg har et idol, men jeg kan godt lide Wayne Rooney, den måde, han spiller på. Jeg håber endda, du kan blive ligesom ham. Ja, så langt når jeg nok ikke. Hvem er det, Rasmus? Hvad er din drøm? Min drøm, det er jo selvfølgelig også at blive professionel fodboldspiller. Det er jo selvfølgelig det, man... Men det må man jo kæmpe hårdt for, og det, sådan er, altså, ellers så kommer man jo ikke vejen.
mit idol, altså jeg ved ikke rigtigt. Jeg kan godt lide en masse forskellige fodboldspillere, også Wayne Rooney, som man nævner, fordi han har en vindermentalitet, som skærer fuldstændig igennem, og så, ja. Jeg ønsker jer held og lykke, og jeg håber, at I kommer til at spille i stor klub en dag. Tak for, at I må være med her nu. Tak. Tak.